Hos advokatfirmaet Helsinghoff & Partnere er idégrundlaget at udvikle et specialfirma med hovedvirke inden for erstatnings-, forsikrings-, arbejdsskade-, patientskade- og pensionssager og afledede sager heraf. Vi repræsenterer alene kun skadelidte og ikke forsikringsselskaber. Ønsker du at vide mere om os og de områder, vi beskæftiger os med, så ring på telefon 86 12 87 77 eller besøg vores hjemmeside på www.helsinghoff.dk. Advokatfirmaet Helsinghoff & Partnere. Har du fået den erstatning, du er berettiget til?